Nej, 2. En mere, han er ude midt. Jeg keder Nikolaj. Nej. En mere midt. 2 ved 1. Sidste Emil. Jeg plan. Plant til højt, tror jeg. Vand. I hører om vand. Så kan jeg spise den her. Hold øje også de andre steder. I skal ikke kun fokusere der. Hvis man vand, så er der fandme langt til jeg kommer herover. Ja, men jeg fornemmede, jeg har hørt det der vand steps der. Du har ret i, ellers er han kommet et andet sted nu. Han løber nok bare tilbage og saver. Nej, han det er kan jeg ikke. med pool. Shit, mand. Satan. Det sidste runde. Du skal bare gemme det og spille tid. Der er 3 runder nu. Ja, gør det! Ja! Jeg er stolt!